kommer hjem. Ja. Så skal hun ned og tørre dem for at have dem inde, ikke? Det er rigtigt, det er nok en god idé. Ja, så regntøj. Man kan få alle tiders regntøj efterhånden. Ja, men jeg har godt nemlig kigget med her. Man kan få både nemlig noget, der har lidt flis indenunder, og noget, der ikke har. Ikke? Ja. Og så tænker jeg, at de er Men jeg meget synes, små her i dem vinter. hun købte sidst. Dem hun købte sidst til dem. Det var også gode. Det var dem hun købte i, hvad hedder det, Pilsdom. Det tror jeg, det er så kigger også på seler og så. Ja. Er det sådan en sele, de har sådan rund og en streg og rund, man skal have? Vi har sådan en noget foran med en bryst, og så ned ad maven. Og så sådan velcro-agtig? Ja, sådan en lukning, sådan en kliklukning. Okay. Har I sådan en? Ja. Nå, nu lige prøve at se, for der er simpelthen så mange at vælge med. Ja, men det er der. Men jeg ved ikke, om man kan få de der seler, vi bruger mere. Jo, det kan man jo ellers nok. Det har Østrand. Ja, Østrand har dem i hvert fald. Vi skulle også bestille sådan en flaske der. Ja, den der vandflaske. Ja. Og så hovedet her igennem der. Det der, det er ryggen. Og så hovedet ind igennem der. Og så... Ja. Bare lige hovedet igennem her. Sådan. Og så lige ned ad maven. Og så der. Nå, så det der, hvor man har snoren i. Ja. Nå. Og så er der en lille håndtag til at hugge hunden, hvis den skulle lige rende for langt eller for hurtigt. Jeg skal lige prøve at se det her. De er altså lige tage et billede af dem, så jeg kan huske det. Der er simpelthen de er dyre, men de er altså de bedste. Nikis, han er 11 år nu, han har stadigvæk sin. Der står navn på her. Jonker. Ja, det hedder... det er en doggy, han har arvet den fra